Velkommen til på Naturstyrelsens vegne, der kan blive velkommen. Vi er alt klar til at instruere og svare på spørgsmål og bruge den tid, der skal til, sådan at folk de får en fornemmelse af, hvad det egentlig handler om, når det ikke bare er skydebane og teori. Jeg hedder Stefan Springborg, jeg er vildkonsulent på Naturstyrelsen Østsjælland. Jeg står blandt andet for vores jagter her på enheden, og så arrangerer jeg derfor også de her nye jagter. Først velkommen til dagens jagt. Og vi jager hovedsageligt råvildt, og så med følgende bemærkninger. En nyerjagt, det er et jagttilbud, som vi har til nye jæger, det vil sige jæger, som lige har bestået haglskydeprøven. Og på den, der har vi her på enheden en række jagter, hvor vi tilbyder råvildtjagt, for det er det, vi har, til nye jæger. Og der viser vi så, hvordan vi laver en jagt, som en klapjagt, hvor skytterne står for, og det er de nye jæger. Og så går vi igennem og har bagskytter med. Man møder en masse, ligesom sig selv, som en ny jæger, så man ikke bare står mellem en masse garvede og prøver at lytte efter. Her kan man få lov til at stille alle de spørgsmål, som man selv måske synes er dumt, man er måske bange for at stille, men er det naturligt at stille dem. Og så synes vi, at det er en god måde at komme på en jagt, hvor vi er helt sikre på, at der bliver set vildt, der bliver leveret vildt. Jeg synes, man kan forberede sig til det ved at undersøge, hvad det er for noget vildt, der egentlig skydes den dag eller i det terræn. Og vi annoncerer så, at det er råvildt, men det kan være andet på andre enheder. Det kan være ender eller fasaner, eller noget helt tredje. Og så prøve at sætte sig ind i, hvad det egentlig er for et dyr, og så hvad er den jagtform, der nu skal. Og det, vi sender parolen med ud, så man kan jo kigge på, hvad der egentlig står i parolen. Vi vil bare gerne have skudt råvildt, og de skal skydes i sideskud, i rene sideskud. Så man har sat sig sådan lidt ind i, hvad er det egentlig for terræn, og hvad er det for et vildt. Men samtidig så også lige sikre sig, at man egentlig har sin våbenhåndtering, for det er egentlig det handler meget om. Det er, at man er god til at kaste sit våben op til skulderen, er hurtigt til at reagere. Og man ved, hvordan våbnet ligger, og man ved, hvordan man aflader og sikrer og tager patroner ud og ind hele tiden selvfølgelig. Så man føler, at man er tryg ved sit våben og kan håndtere det. Kom, Lisse, så stod jeg bare. Ja. Ja, fint. Så lærte du det. Er det første råvildt, ellers har jeg kun skudt fasaner. Så fantastisk. Det er jo lidt en mærkedag.